Hallo og velkommen til Tank Battle. Det var slet ikke så ja, glem det. Vi spiller Tank Battle i dag. En minut game mode som sådan en blanding af det der er det ikke en blanding, det er bare sådan en anden udgave af det der Siphon game mode, så man tager mindre damage, så alle våben, de gør egentlig bare mindre skade. For eksempel gør man 180 i hovedet, men Lilla Hunting fandt jeg ud af, som plejer at give over 200, så man bliver ikke one-shot af dem. Og så når man skader folk, så bare det man skader dem, så stjæler man liv fra dem. Jeg ved ikke om man stjæler det fulde antal som man tager, men man får i hvert fald liv. Så pickaxe fight for eksempel, det er her skuff, for man slår hinanden, og man, ja, de skader også mindre selvfølgelig. Så det er sådan meget random. Og så når man får killet, så får man også HP eller skjold, hvad man nu mangler. Så det er faktisk meget grineren. Noget anderledes game mode, fordi folk, man cracker dem hele tiden, fordi de begynder at få skjold. Og ja, det var faktisk, det var sjovt nok. Det var anderledes, men det var sjovt. Så ja, det spiller vi i dag. Det er en video, så må I da gerne lige smide en like og abonnere på kanalen. Og så hvis I skal ind og købe noget ind i iShoppen, og for at købe den her fine bundle her, den er lidt sød. Med den is, den kan jeg godt lide. Så kan I lige bruge kode kønne her. Hashtag reklame og ja, alt muligt. Ad, hvad skal man ellers sige? Og den der står deroppe, så når I køber noget, så går der så et lille beløb til mig. Det koster ikke ekstra noget. Så jeg er ekstra, næsten den sætning. Og så bruger vi selvfølgelig det her fine skin i dag, fordi hvis der er nogen, der er en tank, så er der samme her. Ja, det fortrød jeg ret hurtigt, jeg brugt. Men det gjorde vi, så ja. Ikke mere snak. Lad os komme i gang. I'm a tank. Hvad er det for en tank? Det ved jeg ikke. En stor ham her. Han er lidt af en tank, tænker jeg. Ja, det er han lidt. Ja. Det var enten ham, eller så ham der, den kæmpe grande tank, men det, nej. Jamen, jeg vil være den kæmpe grande tank. Hvad med det? Det har du ham. Han hedder The Scientist, tror jeg. Ja, The Scientist. Ja. Det er så... Har du? Nej, jeg tager dem i hvid. Ja. Så tager jeg mig også, tager jeg mig i sort. Men jeg tager altså... A back... Net, backbling. Ja. Jo, den der... Vanquisher. Det skal nok passe, den hedder det. Det er i hvert fald en hammer. Ja, det er det. Ja. Kæft, vi... Ja, det... Jeg skal selvfølgelig også en grande glider på. Nå, det er som lige var for mig. Det... Nej, det er mig godt fandme. Og skal det så være den der Star Wars glider der? Den er ikke kæmpe. Ej, jeg tager en drage, der passer lidt til farverne så. Okay, en grøn hunting, den gør 161 i hovedet kun. Man plejer at gøre 200. Okay, hvad var det, du siger, det er gud på det her? Vi starter med fuld skjold. Og så gør man mindre skade til fjender, og når man skader folk, så får man vist shield. Og så får du også shield, når du nakker dem helt. Og jeg kan jo ikke se, hvor jeg lander, kan man sige. Der er en lame, men der er nok ikke engang noget godt i, så. Yes. Ja, det er rigtigt. Og så alligevel sidste gang, der var et andet game, og der var ikke nogen match i lag mere. Vi er jo nødt til at teste dem. Jeg lander bare lige på den. Nej, men der lander ikke andre. Der lander nogen inde i huset. Jeg lander og tester. Ja. Pickaxe, den er jo grænt. Hvad er det, jeg tænker? Klingers! Okay, der var match i. Ja, okay. Fuck, jeg skal ikke holde pickaxe. Altså, jeg farmer ikke. Det gider jeg ikke. Det er større end skinnet. Ja. Så jeg har lige fået en gul AK. Og jeg tror, AK'en, den er stadig sådan, at... Fordi A, normalt skar, den har en headshot multiplier på 1,5. Jeg tror stadig, at AK'en har det på 2. Ja, okay. Det er ikke engang nødt til at stå på lang afstand, fordi at... Næh. De recharger alligevel bare. Ramte 1, 7 og 5. Crack. Han er... Dø. Alle er bare cracked hele tiden, fordi... Ej, der venter en til mig. Ej, der er på her, der skjolder han. Okay, jeg kommer. 56. Tak. Okay, for lige bare, ja, jeg håber bare, det er jo igen hele tiden. Han cracker igen ham her. Jeg fucking nej, jeg havde ikke noget. Han har flere rockets, det kan jeg ikke lide. Har du den? Selvom man knocker dem, så er de bare helt meget liv. Det vil de med alle. Jeg føler mig takket af flere hold lige nu. Det er ikke fedt. Se, det er lidt træls. Spiller nok ikke har flere match, end jeg har. Ah. Det er jo ikke så fedt. Ja, en del, ja. Og det var det sidste. Ja, det sidste år, ja. Det er derfor, de er sådan mig. Ah, der mangler lidt match. Ender vi i Tank Battle. Okay, du er kikset. Det var da her episk. Overhovedet ikke. Jo. Hvis jeg bare lige havde en lidt dybere stemme, ikke? Så var det sådan noget fra sådan en TV. Sådan,
this. Ja, sådan der. Ja, ja, ja. Ja. Skide godt. Det er rundt kar. Hvad laver du mit hus? Fuck ud. Ja, jeg er fuck ud. Okay. Det her andet hus, det er så meget mere interessant. Så der går jeg lige over. Og det, ja, er, det er egen fri vilje, jeg går over. Ja. Ja. Strong independent man, eller ja, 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 ja. En god hunting. Hvis jeg kunne få fat i den. Okay, kom mig lige om lidt. Ah, det er en 180 for hjemme. Nej, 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 nej. Han er bare en jump master. Cracket ham her. Jamen, de begge to. Fanden er det for en lyd? Så du... Nå, hvad fanden er det? Næste, jeg var på lyd med min mund. Nå, okay. Jeg ved ikke, hvad jeg tænkte. Det lød rigtig mørkt. Så... Er du okay? Prøv at spænd. Okay. Så der siger du jo faktisk... Salty. Ja, det gør han. Jeg kan godt, jeg kan brutsk. Det er lækkert. Brutsk. Hmm? Håber du tager for at åbne. Det gør. Jeg er nok. Jeg godt, jeg har det lige nu. Ja. Ikke. Du er stadigvæk om. Ja, der er ikke min. Der er ikke min. Jeg fatter ikke rigtig, hvad der sker, men jeg vil bare gerne have et våben nu. Nej, der er også noget skud i. Reload. Åh, oh, ja, hun får lidt støv. Okay, ja, først ind. Der er jo ikke nogen, der har skud her. Der er stadig ikke nogen skud. Jeg har fundet ud af, at pickaxe fight er så lange. Det er for, hvad skal de pickaxe ind, så får de jo noget liv tilbage. Ja. Jeg har 8 i alt i mine 2-5 masser. Jeg har 0 i alt. Det er det, jeg vil kalde en scuff start. Jeg ved ikke lige helt, hvad fanden der skete der. Nej. Jeg fik I første dem alle sammen? Jeg fik til, at jeg har fået 4. Jeg har fået 1. Jeg nåede skrive hende. Nice. Men hun døde. Nice. Gør så. Et våben, der kan... yes. Ja, jeg vil have den. Nej. Desværre. Har du af at skud? Nogle duels. Ej, jeg er nødt til at skyde. Jeg skal ikke lov til at føse, fordi jeg bare... Jeg ved ikke, hvad der sker. Jeg har ikke nogen match. Det er... Ja, spændende. I like this game. Mm? No. Er det en bil? En minigun? Åh, oh, shit. Det... Er det... You hate to see it. Om 150, den her. Nok her. Ja, jeg er død. Du har masser af liv. Mm. Det er ikke masser, faktisk. Jeg tror ikke, hun har meget. Det var hun ikke. Det var... Åh nej, jeg kører flæsk ud. Og igen har jeg har 0 mats. Same. Den er dækket. Det er lige meget. Det er ikke, der ser. Det kan være ikke nogen. Der var... Hvor døde de der fiste med disse der. Ja, der var 11 mats der, og... Ja. Jeg kan sætte launchpad. Go! Der er nogen lige bag. Nej, jeg nåede den ikke. Nej, det er løgn. Bip. Nå, det er no simi. No. Ja. Det er måske en GG, den der. Ja, der havde jeg ikke lige match. Den lemming. Et sted bag den her glider. Og der? Ja, okay. Ja, det er ikke optimalt at spotte lamaer med de gliders her. Overhovedet ikke. I'm great. Pickaxe fight! Ja, kom af det, bro. En pistol! Han er fanget. Efter ham. Oh. Okay. Han er ramt ret meget. Er han død? Nej. Oh. Nogle lange pickaxe fight til det her, Mubi. Ja, jeg var også bare selv, hvad laver. Skadet 15, når man regener, og... Ah, det er lort. Fisk. Cracked.
Ja, jeg crackede ham 5 gange nu, tror jeg. Han er cracked igen. Ja, jeg crackede ham der mange gange nu. Jeg venter lige på her region. Ja. 27. 80. Død. Nice. Også. Jeg har ikke stadig ikke været dyk med. Jeg ramte ham i bilen. Ja, nu er vi her. Det er lille Kim! Hvorfor kan jeg ikke skyde ham? Den der. Wait. Tak. Alex Nat Hansen. Nå. Vi er ramt. Han er pæn fuck ham der. Han er død. Okay, minigun, den er så virkelig strong, for der når man ikke rigtig at regen. Jeg står med peniser. Er I begge to nu? Ja. Den ene er cracked, men... Ja. Han timeoutet. Det er Tommy! Kommer jeg ind lige på dig. Han... nok. Det er emoji! Okay. Cracket den ene. Ham igen. Nok en. Nu er bare voldsomt nok måske. Og det jeg tænkte, jeg var en person på en zipline. Det var en flue på mit skærm. Der passer lige med zipline. Ja. Launch again. Hvad hedder det? Hammer tilbage. Så launcher de nok efter dem, og så launcher vi efter dem, som launcher efter dem. Sæt dem henne. Hvor er det? Ja. Han gik ind i vågen, den ene. Ja, han er 75. Ja, han er 75 igen. That means he's pretty low, man. Oh. Han er ramt cracked igen, bare lige. Han er knocked. Hej. Ham og han burde være low. Han er et kæmpe laser. Han er dernede. Come on. Jeg fik ikke. Han... Oh, de er ovenover. Nå, okay, du nakker ham. Nice. Nej, wait, der stod, at du exploder ham. Han begyndte sig selv. Nå. Ikke så god til at spille her, men det er fint. Det er fint! Du er kun en dygtig tank, det er du altså. Tak. Det er så let. Og jeg siger ikke, det er ikke fordi du er tyk, men du er en god tank. Tak. Inden han snakker mig. Hvordan kan man kaste dem der? Det er selvfølgelig træls. Hvorfor havde jeg chancen, at jeg skal få en hensier der var, mand? Vi bare... Hvor er han? Launcher. Åh, der er FPS drop her. Hvorfor er han ikke død? Den der. Hvorfor er det altså altid, når folk snakker, så rammer de mit hoved hver fucking gang? Ja, det er også lidt træt, fordi det her, du vil ikke one-shot af en sniper. Men det er fordi, du havde ikke fuld skjold. Havde jeg ikke det? Nej. Nå. For den skrædder vist kun 160-170 eller. Hvor er det? Det er ikke, at det er godt gavs, men det er ikke one-shot.